Hvad så? Hej igen. Velkommen til tredje gang et eller andet med Outlast. Let's play. Lad os bare begynde. Nå. Nå, det var der, hvor jeg... Det tror jeg ikke, jeg fik optaget, men jeg lige... Det var der, hvor jeg gik ind i security-rummet. Så blev jeg slået ned af en eller anden mand. Nu er jeg vågnet op igen. Det er jo kun lige 5 sekunder, det tog det der, så det er ikke noget, jeg har mistet på den måde. Nu er kommet i isolation. Tror jeg. Okay. Hallo? Hvad så? Remember that notes are only added to your notebook. Nå, vi skal optage det her. Yes. Så. The praise. Er det så for mig det her? Det kan I lige selv læse, hvis vi vil. Kan jeg åbne den her nu? What the fuck? Hvad fanden? Du vil slet ikke sætte mig i situationen, så bare... Hvad fanden af? Ja, du smutter det, eller hvad? Fuck laver du? Kan jeg komme herind? Nej, det vil jeg helst ikke. Nå. No. Nej, der er jeg sgu lukket for. Fuck, det er kamp, det her. Nu så er bare, at den ansigt kigger på en. Fuck. Kan du slå mig? Hvad vil du? Hvad? Det kan jeg også gøre. Hvorfor fanden skal du... Hvorfor knipper du døren? Hvad laver du? Nå. What the fuck? Slå han mig. Fuck, du har fået noget i ansigtet, der ikke gør særlig godt, mand. Fuck, dine tænder er skæve. Prøv lige at sætte. Ad. Fuck, du ulækker. Åh, det er lidt hvad? Fuck, de har ikke noget tøj på. Og så står han lige og rører sig selv, mens han snakker til mig. Fuck, den er stor. Fuck, hvor ulækkert. We give him a running start. There's an idea. And when we kill him, we kill him slow. Such patience. I want his tongue and liver. They are yours. Fuck, I er syge i hovedet. Især fordi I kan have tøj på. Nå. Lad os gøre noget. Hvad så? Kan jeg gå herind? Fuck. Fuck! Jeg fik et chok! Fuck, du er grim! Fuck, den er klam, mand. Nå. Hvad? Jeg har det ikke så godt med at være her. Hvad fanden? Fuck, skal jeg hen? Fuck, det var et mørkt rum, mand. Jeg tror, jeg skal derind. Jeg skal lige se, om jeg kan komme herind. Fuck, det er ulækkert. Gør vi den her også? Er der en mand herinde? Nej. Okay, jeg skal lige se, hvad der er herinde. Der er ikke en skid. Åh, der er en spræk. Den kan jeg nok gå ind i. Jeg skal lige se, hvad der er herinde. Der var en, der ved at blive bolle, kan man høre. Det lyder i hvert fald som. Nå, lad os gå herind. Fuck, det er klamt det her. Kom så. Nu er der ikke nogen heroppe, vel? Fuck, jeg tror jeg der er. Fuck. Shit. Jeg får sgu pulsen op af det her lort. Hvor kæft. Fuck this place, seriously, just fuck this place. Time keeps moving over on the list of the worst things that could happen to me here. Okay. What the fuck's the matter with you?
Nej, jeg er sgu ikke. Det er dig, der fandme er det. Hvorfor fanden kan jeg ikke flytte dig, nu er de fede slår? Står du bare og shaker? Fuck, det er godt, han er bunden, så han ikke angriber mig. Hop nu over for helvede, du kan sgu da godt hoppe højere end det der. Åh! Oh. Nå, vi ser den her vej. Jeg tager ikke gå herned. Nå. Jamen hej hej. Hvad fanden godt, jeg ikke kunne finde hvad? Nå, det tror jeg. Jeg håber ikke, jeg kan gå herind, når der er en mand i vejen. Så kan man jo ikke gå derind. Nej, nej, slet ikke. Ja, det begynder at blive ulækkert nu. Ikke herind, vel? Puh. Godt. For fanden. Og nu er jeg her. Okay. Kom nu for helvede. Nej, du har de der bøsse, men de var det der game, noget der, det var. Wait until I finish. But I saved some for you. Just wait. What the fuck? Så de her bøsse nogen nok her. Er det dem der? Nej, det er ikke dem. Jeg skal skrive et øje. What? Nej, hvad sker der nu? Nå, okay. Nej, I'm clean. Fuck, jeg glemte at sætte timer. Eller sætte det ur der. Nå. Så må jeg spille 10 minutter mere, så må jeg langt med den. Nå. Lad os se, hvad det her er. Hest! Jeg skal gerne... Okay, det ser ikke særlig rart ud alligevel, så. Hvad fanden? Down the drain. Det er sgu da op ad åen. Er det en sang? Down the drain. Okay, jeg tror vi har fældet det nu her, Einstein. Eller skrubskyr i skallen. Lad os se hvad det er. Det kan være jeg skulle læse nogle additionaler der. Nej, det gider vi sgu ikke, det er alt for meget. Nej, hvordan fanden? Jeg skubbe det her? Nej. Nå, det var et signal om, at jeg skulle gå ned. Åh, oh, nej. Ikke hvad der. Nej, åh. What? Er nogen efter mig? Closing door behind you will slow you. Be sure, tror jeg, det. Fuck, hvor klam. Så kan jeg også åbne døren lige så stille. Look down. They weren't experiments. They were rituals. A conjuring. Come on, if I make no man. Hvad er det? Hvorfor fanden ikke jeg kommer nu? Lukker vi døren for at søge. Hvad så, hvad skal jeg? Hvad skal jeg? Follow blood trail, nå. No. Okay. Selvfølgelig skal det være låst der. Nå, der er ikke mere her. Follow blood trails til. Selvfølgelig virker den ikke. Fanden. Hallo. Okay, nu tør jeg slet ikke gå forbi der. Fuck, det var fanden. Så han gør mig noget.
Hallo. Så han gør mig noget. Hvor er fandme ikke. Hallo. Det skal jeg nok gøre. Jeg går bare lige forbi. Jeg skal lige se, hvad der er herinde. You're not invited, bitch. Hvorfor fanden skal han smække døren? Det fatter jeg simpelthen ikke. Han skal være fucking stille, og så smækker han bare lortet. Det er helt tåbeligt, synes jeg. Batteries. Ja, battery. Battery. Det er kun en. Eller et. Ja, det var det. Bare simpelthen ikke mere. Nej. Yep, jeg gør ingenting. Jeg går bare det forbi her. Get back! Ja, jeg snakker tilbage for fanden. Fuck, jeg fik et chok. What do you wanna do? Oh fuck! Okay. Men det gør jeg ikke. Okay, jeg snakker nu. Jeg går. Åh, for fanden, det gjorde ondt, det der. Nå, hvad er det her? Fuck! Løb! Løb! Kan jeg lukke døren? Fuck! For satan! Fuck! Åh, det var klam. Så, gå nu væk. Er det ham, der råber? Ja, så går du med dig. Er han gået? Fuck, det er ulækkert. Kom han ikke igen, vel? Ah, nej, nu er han der. Do I say something? Nej. Det var sgu da klamt, det der. Jeg kan ikke komme forbi ham så. Er han herinde nu så? Skal fandme ikke stå bag døren. Hvad så? Ej, jeg tror ikke, jeg skal lige se, der er nogle batterier først, inden jeg trykker på noget. Det er der ikke. Button! Hvad var det? Det gjorde det. Nå, det åbnede den næste. Nå. Skal jeg fandme lige åbne den stille? Fuck! Det er godt, at man kan åbne døren stille. Det kan være en fordel en gang imellem. Kom han ikke ind? Kan jeg ikke sige kuk eller sådan noget, for fuck med ham. Gå nu. Hell no. Han går. Hvad fuck laver han? Er han derinde? Oh my god, for helvede! Luk døren! Fuck, det er irriterende! Han fortsætter med det pis der.
Ja. Kan jeg købe min den siger bip. Kan du høre det her? Burde han fandme kunne. Yep, jeg tror jeg stopper her. Tak fordi I så med. Yes, hvis I kunne lide videoen, lige smid et like. Det ville være mega fedt, det hjælper rigtig meget på at lige komme i gang og lige har startet op. Så jeg lige kan blive opdaget, hvad man vil sige. Spred rygterne, hvad fuck, kald det hvad I vil. Yes, vi ses senere. Ja, hej.